Velkommen her til noget Battlefield 3. Okay, hvad skal vi så her? Okay, vi går bare herover og så tager vi lykken, eller hvad man siger. Prøver lykken. Hey. Sådan der. Okay. Nej, der er ikke nogen her. Eller hvad? Der, fuck. Og hvis der er nogen af jer, der har det her, så må I gerne skrive til mig. Enten tilføje mig herinde. Jeg tror, jeg hedder det Foxen.dk. Jeg er ikke sikker. Det regner næsten okay meget med. Så. Ja. Fuck. Kan jeg bare kaste en granat over den der? Og så kaster vi får ham. Ja, vi fik ham. Fedt nok. Altså, det er virkelig et fedt spil, der det kan virkelig bare anbefales, men de fleste af jer har det nok. Men det er altså et super fedt spil, synes jeg. Det er rigtig realistisk, og så super fedt. Kan vi tage den her? Vi skal ind i den. Sådan der. Hvor skal vi hen nu? Det ved jeg ikke. Men et sted hen. Regner med. Er der ikke en helikopter eller sådan noget den sted? Altså, jeg ved ikke. Fuck! Ja. Det kan man bare se. Der kan man bare se. Hvad gør vi så nu? Hvordan lever vi op? Så. Kommer ikke sådan noget ting hernede. Der. Super. Så. Kom her. What the fuck? Det gider vi ikke. Det er en motorcykel her. Okay. Og hvis der er nogen af jer, der har det her, som jeg sagde det før, så kan I bare skrive. Og så kan vi måske optage den sammen. Hvis I gad, eller hvis I har lyst. Så fuck det af, mand. Fucking godt spil. Ej, det var sjovt. Eller var det? Jeg skulle gerne have sådan en helikopter der. Det kunne være fandme fucking fedt. Hvis jeg er sådan en snørter, så er det jeg er virkelig bare snørtet. Jeg er sådan lidt halvsyg, tror jeg. Som jeg altid er, men altså. Nu mener jeg det faktisk. Totalt topseriøst. Hey, er der en med bagved os? Jeg synes den drejer sig. Ja, der er en med bagved, tror jeg. Fuck, hvor fedt. Og så grafikken den er også bare super fed i det. Så det er rigtig fedt. Rigtig fedt. Okay, ej, der, sådan der. Og som sagt, eller ikke som sagt, men det er den første video på den her kanal her. Og ja, det er kun gaming, der kommer på den. Fordi at jeg vil gerne have på en gaming kanal. Vi skal ud. Væk. Ham der, bare stå derinde. Og dø. Vi sniger os. Fuck! Men, hvad sker der? De syvede. Ja, hvad fanden skal jeg gøre mod den der? Jeg vil gerne skyde med sådan en tank, mand. Og som sagt, jeg er virkelig dårlig til at starte på sådan en ny spil her. Jeg ved ikke en skid om det, så skal jeg have en af mine venner til at hjælpe mig med at lige komme ind i lortet. Fordi, ja, jeg ved ikke en skid om det. Jeg er rigtig dårlig til sådan noget med nye spil. Som der er mange af jer til, der sikkert også er. Eller det ved jeg sgu ikke. Hvad laver du sådan en lille game, mand? Så det var der. Og camper. Hvad er det? Ja. What the? Skal vi? Nå. Jo.
Fuck, hvor fedt. Wow. Okay, hvor er der nogen? Jeg sidder sådan i hovedet. Hvor fuck er I henne? What the? Jeg kan sgu ikke se dem. Ud. Nej, det er mig. Eller hvad? Er det sikkert, at der sådan en ryger og det der? Okay. Kom nu bare. Kør. Vi prøver bare at skyde det over mod den. Så det er sådan lidt random. Ikke dernede. Ikke dernede. Sådan der. Godt. Der. Nej, eller hvad? Er der nogen der? Og der kommer en tank der. Skyd mod den. Ah, nu har jeg ikke skud. Nu kan jeg bare droppe sig det lort der. Fuck. Kraftigt med svært at spille. Jeg kan ikke lige prøve at få dem. Og jeg vil have noget phone, da jeg købte. Jeg købte Premium Edition. Eller Edition af fanden det hedder. Og ja. Jeg ved faktisk ikke, det var før jeg købte det helt. Fordi jeg var lidt i tvivl, min computer godt kunne trække det. Og det kunne den godt nok ikke. Så jeg sætter grafikken meget ned i det. Hvad fanden kalder man det? Jo, det kunne den godt, men altså. Grafikken skulle meget ned, før den kunne trække det. Og der kan fucking... Altså, der er så mange flyver rundt i helikopter. Hvor fanden får de det helikopter fra? Hvor skal han have en? En tank! Hvor gis. Gismaker. Jeg tager lidt hurtigt. Den hurtige vej her igennem. Det er godt nok. Jeg skal skyde lidt over. Der. Så kan det altså godt, hvis man bare lige fik sådan en triple kill eller sådan noget. Uiha. Nå. Prøv at vente en gang. Kan ikke kun lave sådan der. Okay. Prøv at skyde dig ned mod. Nej. Det var ikke så godt. Nu. Kom nu. Okay, den støtter ned nu. Fuck, er det ikke sådan en fremmed bil, det der noget, eller sådan noget? Eller hvad? Nå. Nej. What the? What the? Hvorfor døde jeg ikke? Nå. Det var lidt underligt, det der. Også kun lidt. Kom nu. Ups, no, sådan. Det er sniper det her. Det vil jeg prøve. Jeg tager ordentligt dårligt med den. Fuck skal jeg gøre, hvad jeg spawner, så er der en, der står lige bag ryggen, og han nakker mig. Kan ikke ganske skid. Jeg må lige få en til chance, og så er jeg bare lægge camp. Sådan rigtig noob. Fordi det er jeg jo nemlig. Lige præcis.
Åh, shit. Her. Okay, vi er stille og roligt op her. No. Ingenting. Og vi går videre. Her. Nej. Der var nogen der. Fuck! Er de syge hoved eller sådan noget? What the? Det kræver hævn det der. Vi skal se våben. Ikke så godt våben det der. Altså lige denne bane. Jeg kan gøre det her. Okay, det er 2 det er okay, gør det denne bane her. Det var mig, der er fucking dårligt til at bruge det. Men fuck det. Så lad mig dog lige spawne en gang, før jeg ikke begynder at kaste granater og... Ja, men for helvede. Stop det.